Vi skal ned og spille golf nu, det bliver lækkert. Skriv lige i den her video, hvor mange gange I tror, jeg siger lækkert, fordi jeg siger det hele tiden. Kæft, det er lækkert. Er du klar til at spille golf, far? Jeg er fuldstændig klar. Det er minigolf. Minigolf? Nå, det er ikke rigtig golf. Nej. Nu bliver jeg spændt. Skal du spille minigolf? Så stopper man. 7 er det højeste. Vi er kommet ud til golfbanen nu, og Bertram han har lige skudt. Var det godt, Bert? Ja, ja. Ja, vi er nu ude og spille minigolf. Det bliver rigtig godt. Jeg har fået den grønne bold. Den grønne bold. Prøv at se, den grønne bold, den vinder altid. Nu er det mig, og sidste gang vi faktisk var her og spille minigolf, der lavede jeg hole in one 2 gange, så det håber vi at gøre i dag. Stop lige der. Nej. Yes. Ej, det er godt det der, farfar. Ja. Hvad fik hole in one, far? Jamen, han er rigtig god. Han slår Albert i den her. Åh oh, ja, det kører skide godt, mand, for helvede der. Det er godt. Ja, tag så den halv af. Var det godt? Har du dametaske på, far? Så far dametaske. Hvor meget endte man fik? 6 og det er 15. Sæt du i den der, far. Er han god farfar? Ja, han kørte den godt. Ej. Ja, den er svær. Ja, det var da mega dårlig. Giver Hold kæft noget lort, mand! Ja, det er den skal den B. Dr. B. Dr. B? Det skulle du meget godt. Dr. B? Like video med smil, eller skriv en kommentar, hvis min YouTube-kanal skal ud. Dr. B. Dr. B. Så er vi over og tager. Skal jeg så lave mit fjolle, Tosser? Baba! La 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 la! La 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 la. Så er der lige en røv derovre. Ja, det er ja, hvad laver du? Rullerskutter, mand. Det skulle sgu da godt herinde. Det er godt herinde. Og Bertram har faktisk lige lavet hole in one. Så, det har jeg i hvert fald. Altså, jeg... Albert. Hvad? Du er Albert. Er det også nu? For fanden. Du er faktisk venter. Venter, kom nu. Se, hvor dårlig han er her. Yes, det blev på 2. Hvis man får 9 på første hug her, så får man en hat. Så får man en hat, hvis man får 9 her. Ja, Bær, han fik den sgu ikke. Sidste gang, det var her for nogle år siden, der fik jeg den hole in one, men de havde ikke flere kasketter, så jeg fik ikke en. Fandme tæt. Den har vi! Fik jeg den? Ja. Så fik jeg hole in one, mand. Det er det, jeg siger. Det var sgu da godt. Har de ikke kasketter? Jo, jeg fik. Er det ikke bare, hvad jeg fik hole in one? Nej. Jo, jeg fik det sgu. Der er nogle fans herovre. Hvad så, drenge? Brav. Så er det gutterne. Vi har lige mødt nogle danskere her. Hvad så, drenge? Hvad så? Føler I med på YouTube eller hvad? Ja. Er det er sjovt at spille golf, ikke? Jo. Kan vi lave en golf? Golf. Ja, fedt, drenge. Godt. Hvor er I got hole in one. Kasket? Kasket, eller? No, we don't do them anymore. Okay, ikke flere kasketter. Er du spændt på, hvem der vinder, farfar? Jeg var ikke klar. Nej, det kan godt være, du har tabt. Ja, farfar vinder. Nej! Jo, han gør 63. Hvem kom så på andenpladsen? Det gjorde du, Albert. Yes, og hvem kom på tredje? Det gjorde Bertram. Og så kommer far, og så kommer mor. Var du ked af, at du ikke vandt, far? Nej, bare jeg ikke tabte. Jeg havde et point mere end dig. Jamen sådan er det, Bert. Så gør det. Og vi vil også lige sidste over. Tak. Er det godt, far? Ja. Kom så, Bær. Nu er vi simpelthen kommet tilbage til den by, hvor vi bor i. Hvad? Og hold kæft, mand. Vi har hygget. Kan du ikke lige holde, jeg skal i tis? Albert! Du skal fem ikke filme med at tisse, Bær. Skal vi løbe dem her, Bær? Kom, du løber foran, du løber bag. Kom, så tager vi den op ad bjerget, Bær. Yes. Fy for satan. Tak, det her. Der er bjørn. Er der bjørn her? Er du sikker, Bær? Jeg kan kun høre hunden. Lad os gå tilbage til huset, Bær. Vi er ude, hvor vi ikke kan være. Ja, de andre har bare sat os af. Huset det er helt deroppe. Vi må gå, Bær. Kom. Så er det sgu nu. Åh, for satan, mand! Hvad fanden var det? Der er en anden, der stak mig.
Au, for satan! Yeah! Yeah! Er det så selfie der op her? Det løber mine bukser, det her. Jeg er oppe i træet. Der er langt ned. Men det er så lige deroppe i skid. Så er vi der, yes! Kæft, hvor er det hårdt, Bær. Hvorfor skal jeg holde dig? Kæft, det er hårdt, ja. Mand! Skal vi komme derop? Derop? Hvad er det for latte hus? Det kan vi da ikke. Så? Hvad så? Kommer de herop nu? Altså, skal jeg op ned, eller skal jeg ikke komme ned? Godt være, der er sådan nogle drug dealers herinde og sådan noget, Albert. Prøv at kravle dig op, Albert. Derop. Hvorfor løber du? Han er altid en tøs, han, Albert. Kan man komme ind her, Albert? Okay, for at svede. Det, der sker, det er simpelthen, at vi har fundet en forladt bygning, hvor vi prøver at komme ind. Vi har gået hele huset rundt, og det er svært. Vi har fundet noget, man kan hoppe over her. Vi skal lige skynde os lidt. De der mænd kigger os på os. Bær, pas nu på. Bær, du kan ikke komme ned derfra igen, så. Bær, bare lad være. Vi går hjem. Bær. Buddy. Pas nu på, Bær. Bær, du aner ikke, om de der mure holder. Kom nu, Bær. Vi skal også tilbage. Skal der? Er der? God udsigt. Her, grib. Yes. Jeg kommer, Bær. Så skal vi sgu ud. Nu er der blandt andet. Det er det. Bær. Vi har simpelthen lige spist familiemiddag, og nu... og vi skal simpelthen til at vaske op nu, Maja Bærsen. Ja, det er der. Ja, pissegodt, det er det. Nu! Kan du se, der er sådan en rød knap, farfar? Den her. Hvad er det? Græshår. I dag der er det en ny dag, og vi skal ned på stranden, og jeg tager skraldet med ned. Det er lækkert vejr, så vi skal ned og hygge på stranden. Der er helt overfyldt, og der ligger masser af søde damer i søde bikinier. Røde og der er store bølger, hvad for? Der er rigtig, rigtig store bølger. Og ja, nu kan man også mærke solen. Yes. Jeg vil så på det her, bare. Hvordan kan det her kamera komme ud af det? Der er fandme meget salt hernede, mand. Fantastisk. Solen er kommet frem, og vi ikke hygger os. Det er vores sidste dag, så det er godt, solen kom. Det er sidste dag. Hvad siger du, er det godt, farfar? Ja, det er dejligt, og jeg er glad for på jeres vegne, at... Og hvad er der nu her? Der er nok 5-26 grader, og vandet er nok 22 grader. Og nu skal vi snart op og have en lille drink op i baren. En lille drink? Man tørster jo hernede, så man skal have en lille drink i baren. Nu vil I sætte os og få en lille drink. Ja, og vi vil komme og bære den. Kom og bære. Det var hurtigt, vi fik spist et pomfrit af mig. Det var hurtigt, vi fik spist dem op her. Så er fejl for at pise. Bær! Bær, han er lige ude og prøve de store bølger. Er de store bølger, Bær? Ja. Jeg har salt vand i. Nu har jeg lige gjort det fejligste, man overhovedet kan i hele verden. Det er at stå herude med kameraet. Skal vi lige hoppe? Der skal vi hoppe, så kameraet ikke bliver varmt! Yes! Det har været en dejlig dag. Vi har været på stranden og hygget os små drinks og lidt pomfritter og... Det har været en dejlig... Og dejlige kvinder i små bikinier. Hej. Nå, Bær, og der er en taxachauffør der, han har været igen til en ny tid. Det var sidste dag, ikke? Det bliver Sværter og Marianne. Sværter kommer igen i dag. Nu er de andre ankommet. Det kan nok få det der skrue. Det er ja, farlig. Tarzan. Ja, jeg har set Tarzan, du. Ikke i skruen, Bær. Ruska baruska. Det er en reservoiretter. Ja. Det var godt, at det er gået i dag med dig. Det har gået godt med mig. Der er en kålgøls. Der var hvad? Kålgøls på stranden. Kålgøls. Det er russisk, og det betyder kat på kvinden. Prøv at høre her. Nu kommer vi altså ikke. Der er ikke noget med damer i aften. Nej, det må du gøre næste gang. Så kører jeg sgu hjem igen, du.
Svarte, kan du snakke spansk? Sabo Malrato, klassik sakar. Mam, klassik. Nå, er det været min søn, så havde jeg spidset bint på dig. Har man da så tog du så fedt? Det er langt lige. Ej, du er smålet, du. Jeg skulle sige, jeg er ikke sine stilende, nej. For nu hun kigger på min tøj. Du må ikke bruge sin mikrofon, hvad laver du? Hvorfor må jeg det? For hun vil kun have. Du skulle hellere have taget lidt af den der dør, der ikke ville op. Vi lavede lige noget ballade der, hva'? Det var ikke så godt. Nu er vi i hvert fald kommet på restaurant. Jeg kan ikke læse. Jeg kan ikke læse. Hvor mange siger også der? Mange møgkællinger. Du har mødt mange møgkællinger? Ja, det har jeg sgu. Hun har fået en ordentlig mand, der gav hende. Ja, det er jeg. Russia. Spanish Golden Blue. Golden Blue. Isla best. Hvor er det ærgerlig italien? Møj beskidte udehåret. Og til den kvinde, der kommer der. Prøv at se, hun ser godt ud. Jeg er både til leje. Du ser godt ud. Det gør du da. Det var det eneste mangel på dig, det var nogle par briller. Det ser bedre ud. Nu er vi kommet tilbage til Danmark, og vi har fået Haftforks. Yes. Og vi har faktisk fundet ud af, at Rasmus Brohave, han er også lige nede ved bagagebåndet, så det kan være, vi møder ham. Vi møder ham. Bare han er jo fan. Så mødte vi Rasmus og dem. Det gjorde vi. Og far, han er jo kæmpe fan. Jeg er kæmpe fan. Prøv at høre, jeg er jo inde 10 gange om dagen. Jamen, det er godt at høre. Og det sjove er jo, at Rasmus han også lige har været i Spanien. Det har jeg. Og du var i Barcelona. Der synes jeg faktisk, at I skal gå ind og tjekke hans vlogs. De blev fandme fede. Tak for det, Albert. Og I skal også tjekke Alberts vlogs. Det var bare Albert Dyrlund. Det var I skulle også gerne tjekke mig ud. Det var sindssygt. Hvad det hedder? Johan. Den hedder sgu bare Johan. Gør det? Bare Johan. Helt. Vi fik sagt farvel til Rasmus og Johan. Det var mega dejligt, vi lige mødte dem. De har lige været i Barcelona. Kæft for det lækkert, mand. Nu skal jeg bare hjem og slappe af og hygge. Og så håber I er nyt at se med på den her video. Giv et like, hvis I kunne lide det. Vi har i hvert fald haft en dejlig tur i Spanien. Følg mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat Albert Dyr. Vi ses i næste video. Hej!